Hos Ren Service tilstræber vi at være totalleverandør af serviceydelser. For os er service en tillidssag, skabt på gode medarbejdere og godt håndværk. Førstehåndsindtrykket ved en detailhandel, en udlejningsejendom eller lignende er altid vigtigt. Derfor tilbyder Ren Service AS generelle viceværksfunktioner som plæneklipning og diverse havearbejde, fejning af fortove og parkeringspladser, bortkørsel af diverse, vedligehold af bygninger, herunder smøre og justere døre, skifte pærer osv. Snerydning og glatførebekæmpelse. En stab af veluddannet personale vil være klar til at holde din butik eller ejendom i orden. Ren Service har mulighed for at tilbyde dig en traditionel vinduespudser. Denne løsning er både god og billig, og den traditionelle vinduespudser pudser både udvendigt og indvendigt i et interval, som passer netop jeres behov. Vi tilbyder dig også en moderne løsning, hvor du udover at få vasket dine ruder, også får vasket dine karme og udhæng. Vaskeanlægget vasker med vand, der er renset totalt for urenheder i vandet, og som derfor efterlader karme og vinduer flotte og skinnende og uden kalkaflejringer. At have et godt indeklima er en fordel for hele virksomheden. Derfor er det vigtigt at have den rette løsning på rengøring. Vi bruger specielle olieklude, som er helt unikke til at holde støvpartikler væk fra borde, reoler, skabe osv. Olieklude efterlader ingen film på bordene og har desuden en frisk citrusduft. En god hygiejne er vigtig for din virksomhed. Det mindsker sygefraværet og optimerer arbejdsglæden. Ren Service har helt specielle produkter til at varetage dette. Et område, vi lægger meget stor vægt på. Ren Service tilbyder også levering af diverse hygiejneprodukter, såsom håndklæder, håndklædepapir, sæbe, toiletpapir med videre. Polishbehandlinger kræver erfaring for at få det perfekte resultat. Ren Service har et team af uddannet personale til at udføre netop disse opgaver. Vi bruger kun produkter fra Johnson Diversey, som er den førende inden for dette segment. Polishbehandling er et af vores kerneområder og virkelig et område, som Ren Service betegner som et håndværk. Undgå våde og beskidte gulve med en måtteløsning. Vi designer også logomåtter, tilpasset firmaets behov i forskellige størrelser og udformninger. Vi tilbyder professionel service efter moderne og miljørigtige metoder, som vi altid søger at optimere, så den passer perfekt til den enkeltes behov. Ren Service. Et navn, der forpligter.